Goddag. Og rigtig, rigtig hjertelig velkommen til Fiskers Corner. Det er jo programmet, hvor vi kommer helt ud i krogene. Benno Blæsild. Goddag, goddag. Dag. Og rigtig hjertelig velkommen til dit eget program. Jo, tak skal du have. Og velkommen her i hjørnet. Det her er Fiskers Corner. Ja. For i dag i hvert fald. Vi sidder her i dit hyggelige hjem. Så du kom simpelthen til Danmark med hår på brystet og med erfaring. Og jeg kunne forestille mig, at dine talegaver op på Grønland, de har været helt fantastiske. Det kan vi jo høre, at de er. Så gik det altså over Svendborg Museum. Hvad kom egentlig først? Var det den gamle by, eller var det fregatten? Nej, først gamle by. Ja, så det var... Man kan jo sige, at jeg startede med at være museumsleder, så blev jeg souschef, og så endte jeg med at blive almindelig museumsinspektør. Men alligevel synes jeg jo, at det var et vældig skridt op af rangstigen, fordi det er et fantastisk museum. Det er synes jeg stadigvæk, og har jeg altid synes. Dengang jeg var der havde det potentiale til at blive et af verdens bedste museer, og nu er det et af verdens bedste museer. Det er suverænt, efter min mening, Østjyllands bedste kulturhistoriske museum, og det er et spørgsmål om ikke også, at det er det kulturhistoriske museum i Danmark, som har det største potentiale internationalt, fordi der findes ikke noget som den gamle by, nogen steder i verden, ikke i den målestok, ikke så gennemført. Og man kan sige, at efter jeg tog afsted, der begyndte de jo for alvor at udvikle sig. Det var godt, at jeg kom afsted, så de kunne ikke stå i vejen for, at der skete så mange alle de gode ting dernede. Benno, vi skal lige aflive en myte, fordi der er mange, der tror, og det ved jeg, det ved du sikkert også, der er rigtig mange, der tror, at den gamle by i Aarhus rent faktisk er en gammel bydel i Aarhus. Ja, det er det. Men det er det ikke. Altså de huse, nu jeg har det jo nøjagtigt ligesom dig, at når jeg er ude og ser et eller andet, der interesserer mig, jamen så går min familie også, fordi nu har vi set det. Jeg står og læser alle de her, og kommer håbløst bagefter, og når man læser de ting, der står i de forskellige huse, så kan man jo læse, det her hus stod oprindeligt i Odder i 1800 eller andet, og er blevet skilt ad og samlet i den gamle. Det synes jeg er fascinerende. Og der er vel ikke et eneste hus i den gamle by, som stod der originalt. Det ældste og det første hus i den gamle by, det er borgmestergården. Og det lå der, hvor Magasin nu ligger. Og det er fordi, hvad mange heller ikke ved, Magasin er egentlig en Aarhusforretning. Det kan godt være, den største afdeling nu ligger på Kongens Nytorv i København, men Magasin opstod i Aarhus. Så det vidste jeg ikke. Og som Wessel og Fitz købmandsbutik, som de byggede til en stor butik, og så blev den kommet til at hedde Magasin. Den gamle borgmestergård skulle rives ned, fordi Wessel og Fitz skulle bygge det her nye store butik. Og det var i 1909, og det år skulle der bygges en fantastisk udstilling, en landsudstilling i Aarhus, fordi Aarhus havde opdaget, at de var blevet Danmarks næststørste by, og det skulle markeres med en udstilling af kunsthåndværk og industri fra hele landet. Og så var det, at folk fandt på, at man kunne jo vise en udstilling. Alle de fremmede, der kom, de skulle se, hvor aarhusianerne kom fra. Så derfor ville man lave en udstilling om, hvordan aarhusianerne havde boet fra vores fra de gamle ældste tider til vores bedsteforældres tid. Altså det på det tidspunkt 1848, det var det længste. Og derfor så rev man borgmestergården ned, genopbyggede den ude i den sydlige del af Aarhus, der hvor Svendborggade ligger nu. Og for det var en del af udstillingsområdet. Og det blev en kæmpe succes, så da landsudstillingen var slut, så var det klart, at det der, det var altså godt, det måtte vi prøve at bevare. Og så var Jysk Haveselskabs have ude vest for Aarhus, den var gået fallit, så den havde kommunen overtaget. Og de havde planer om at lave boliger der, hvor borgmestergården lå, så derfor så skulle den rives ned endnu en gang. Og så blev den genopført for anden gang, og i 1914, den uge hvor første verdenskrig startede, der indviede man den gamle borgmestergård. Men så var det så lige det, at der var to andre huse, der også havde stået i vejen. Så dem tværgadehuset lige overfor, det opførte man samtidig med, så man fik sådan en lille kompleks omkring den gamle borgmestergård. Så sådan startede det i 1914. Og så allerede i 1921, så gik det for alvor hurtigt. Så, og man må sige, at hvis den gamle by stammer fra nogle danske byer, så stammer den fra Aalborg. Fordi langt de fleste bygninger i den gamle by, de stammer faktisk fra Aalborg. Fordi da man skulle lægge en bro over Limfjorden, så opdagede man, at det bedste sted at lægge den, der lå der nogle meget store og meget, og de allerældste bevarede huse i Aalborg, de lå lige der, hvor broen skulle over. Bortset fra Jens Banks stenhus. Så derfor så var man på den, for man havde et par år før fået en fredningslov, og de hus var fredede, så man måtte ikke flytte dem. Og så var det, at der var nogen, der fandt på,
at den gamle by, som ellers andre museer ikke rigtig brød sig om, men hvis man nu tog pillede den forsigtigt ned i de hus og gennemførte den nede i den gamle by, så var de godt nok, de var ikke der, hvor de var, men de var lidt fredet alligevel, for så var de i hvert fald bevaret for eftertiden. Så man lavede det der kunstgreb, at man ophævede fredningen på betingelse af, at de blev flyttet ned i den gamle by. Ja. Og derfor i 1921, der ændrede den gamle borgmester, der går sig til at blive den gamle by. Og det har det været lige siden. Så det er simpelthen, igen, den ene gode idé, der afler den næste. Det er ikke nogen masterplan. Det er vokset frem, og det er tit det bedste. Og jeg har hørt, Benno, en historie om, at Møntmestergården, som nu står opført i den gamle by, på selve torvet, tror jeg, et af de centrale steder i den gamle by, rent faktisk blev pakket ned i årevis et eller andet sted, fordi der rent faktisk skulle have været opført en anden gamle by et andet sted. Ja. De planer blev skrinlagt og skrottet, og så rykker Møntmestergården til Aarhus. Er det mig, der er skæv på det? Nej, det er fuldstændig rigtigt, det er i virkeligheden Erik Kærsgaard. Fordi Møntmestergården, det er jo det eneste hus i den gamle by, som er fra København, som jo også er en slags købstad, hovedstaden godt nok. Ja. Og den gamle Møntmestergård lå i Borgergade i København, og blev revet ned under krigen, under deltagelse af urimelig mange arkitektstuderende og ingeniørstuderende. Det var fordi, at hvis man ansatte dem til at forsigtigt at pille det der hus fra hinanden, så kunne de ikke arbejde for tyskerne. Den gamle Møntmestergård, den blev pillet ned, og så blev den lagt ud i Vestre Kirkegård. I Vestre Kirkegård, der byggede man et skur rundt omkring, og det stod færdigt i efteråret 1944, og så var der ingen, der kiggede til det ellers. Der var ingen, der rigtig huskede det, fordi man ville bygge den gamle hovedstad, et frilandsmuseum i København. Det skulle ligge inde ved Kongens Have rundt om Rosenborg, og det blev aldrig til noget. Og så var der jo stort set kun Kærsgaard, der kan huske, at den der gamle borgmestergård var der, og Københavns Bymuseum var økonomisk på røven, så de kunne ikke rigtig løfte opgaven med at få den genopført. Så han tilbød, at hvis det var sådan, at man gerne ville have inddraget den del af kirkegården til kirkegård, så kunne den gamle by da godt tage alle de der byggematerialer over. Mm. Og der var ikke rigtig nogen, der sådan satte pris på dem, så Kærsgaard fik dem. Og fik dem til Aarhus, fordi der havde man hele tiden haft den sidste fjerde side af torvet i den gamle by, det havde ligget og ventet på, at den rigtige bygning kom. Og man havde egentlig ikke haft lige præcis Møntmestergården i tankerne, men sjovt nok, så passede den simpelthen bare fuldstændig perfekt lige til at ligge og lukke hullet der og gøre torvet færdigt. Og det var noget, der skete. Man havde lige fået byggematerialerne, da jeg blev ansat. Så i den tid, jeg var der, der byggede vi Møntmestergården, og det er det, jeg har været med til. Det er så lavet et lille skibsværft, som desværre ikke er længere. Men altså, Møntmestergården, det er den epoke, jeg var der. Det var mens man byggede Møntmestergården, og det var jeg selvfølgelig blandt rigtig meget ind i, fordi alt, hvad der var af møbler og hvad der skulle være i rummene, det var jeg jo så med ind over. Og så rejste jeg da, at man skulle til at gøre den helt færdig. Men det er også et fantastisk hus. Altså. Og det er helt vildt, at det har været pakket væk i alle de år, da man så pakkede det ud, så havde man heldigvis gjort det, at man havde lagt tapeterne øverst, så de fungerede sådan, som sådan en klimaskærm. Så alle de materialer, der havde ligget fra 1944 til 2005, fra 1944 til 1996, der havde de ligget pakket ned. Det er jo 50 år. De havde overhovedet ikke taget skade. De var lige til at pakke ud og gå i gang med at bygge med. Og så skulle jeg selvfølgelig lave sådan en lille smule om, når man laver sådan et moderne hus. Og det var også, der var også vældige problemer med det, fordi det her hus var jo specielt derved, at det havde stået i siden 1700-tallet til midt i 1900-tallet, men det havde altid været fyret med kakkelovn i det. Der havde aldrig været lavet hulrumsisolering, eller der har aldrig været lavet isolering, eller dobbeltruder, eller centralvarme. Der havde altid været kakkelovns og varme, og nu byggede man det op, og så ville man til at sætte en anden varmekilde ind, så det var jo noget, vi diskuterede voldsomt, fordi alt det her gamle træ, hvordan ville det reagere, når det blev tørret ud på den måde, som vi nu laver indeklima på? Så det fandt man så heller ikke rigtig nogen løsning på, andet end at man lader være med at varme for meget op, så det ligger sådan på et niveau, så træet ikke bliver tørret for voldsomt ud. Men det er virkelig der er masser af den slags finurligheder, som man er nødt til at tage sig af, når man laver sådan noget. Ja. Og nu står Møntmestergården der, og den er åben for publikum. Ja. Vi bliver nødt til, det er før din tid, vi bliver nødt til at runde det herrens år 1979. Ja. For der blev der jo virkelig hype omkring den gamle by i Aarhus, på grund af den her julekalender, Jul i Gamle By. Ja, og den er jo blevet genudsendt flere gange, og vores allesammens
Poul Thomsen havde gået rundt derinde og, så er vi til stede her. Altså, vi husker det jo alle sammen. Og det må jo også være noget, der har gjort, at den gamle by er blevet allemandseje, og det ikke bare er Benno Blæsild eller Aarhus borgere, som har taget det til sig. Nu er det virkelig et sted, som vi alle sammen ønsker at se, om man kommer fra Skagen eller man kommer fra Helsingør. Det er så rigtigt. Det pudsige er jo så, at dem, det kom allermest bag på, at det blev så stor en succes, det var folkene i den gamle by. Jamen, fordi nu kom der sådan nogen, som laver fjernsyn op i provinsafdelingen, og de havde vist lavet noget med noget for børn. Og det måtte de da gerne, altså, men det var ikke sådan noget, man lagde særlig vægt på, for de var jo museumsfolk og hævet over den slags. Så det var de egentlig ikke så interesseret i. Men hvad hedder det, de kunne da godt få lov til at optage nogle billeder, når det var sne på og den slags. Det måtte de da gerne. Og så kom den der julekalender, og hver eneste weekend i december måned, der kunne man simpelthen ikke komme gennem gaderne for folk, der skulle ned og se det der sted, hvor julekalenderen kom fra. Det var et kæmpe, kæmpe hit. Altså, der plejede dengang at være omkring 1000 mennesker, der besøgte den gamle by i december måned. Og nu talte man jo ikke gæster helt så alvorligt dengang, for det kostede ikke noget at komme ind. Men i de der adventsweekender, det år, hvor de sendte den første gang, der var gaderne fuldstændig fyldte, så man regner med, at der har været mellem 10.000 og 15.000 mennesker hver weekend. I tre weekender, ikke også? Så det var jo et kæmpe besøgstal, man lige pludselig fik. Og man havde, altså, folk kunne ikke andet end at gå i gaderne, fordi det var slet ikke sat op til, at man kunne tage så mange gæster. Så man kunne bare gå og kigge, og det var så det, og så nyde, at man havde fået den gode idé, ligesom så mange andre. Og så blev den så genudsendt 4-5 år efter, og der skete præcis det samme. Der havde de godt nok købt ekstra med slik og postkort i butikken, men de var jo revet væk efter en halv time, så var der ikke mere at komme efter. Da den så skulle genudsendes tredje gang, der havde Lions-klubberne lugtet lunden. Så der havde de så lavet det, der også hed Jul i Gammelby, som Lions-klubberne lavede den anden weekend i advent. Der havde de lavet julegave-ting og julepynt i hele efteråret, så de fik lov til at låne alle butikkerne i den gamle by. Og så kostede det entré den dag at komme ind, og alt det, der blev solgt, det gik jo så til velgørende formål, som lejersklubberne jo selvfølgelig delte ud, for det var deres koncept. Alt sammen virkelig et godt formål. Det eneste problem var jo egentlig bare, at det sled temmelig meget på butikkerne i den gamle by, og der faldt ikke rigtig noget af til den gamle by. De fik en procentdel af overskuddet. Jeg tror, det var en tredjedel, og de to tredjedel gik til lejersklubberne. Men det gik, altså da jeg kom derind, der kunne vi godt se, at det kunne dårligt nok dække den vedligeholdelse, der var ved at have haft så mange. For der kom så også typisk op mod 20.000 mennesker de der to dage, hvor der var jul i Gammelby. De delte jo en lille avis ud i husstandsomdelt i hele Aarhus. Og ligesom nu med valget, så var der plakater i alle lygtepælene om, at i næste weekend, der skal I huske, hvad skete i den gamle by. Ikke? Så det var virkelig noget lavpraktisk, men det virkede, og der kom masser af mennesker. Og der var det jo så, at på et tidspunkt så fandt vi ud af, at det var da jeg havde været der et par år, så var vi kommet til den erkendelse, at det var faktisk træls, at det kun var den ene weekend, for der var jo tre andre adventsweekender, og hele december måned, hvor skolebørnene skulle måske på udflugt. Så det kunne være, måske kunne vi lave vores egen jul i Gammelby. Og der blev jeg jo så sat i spidsen for at lave noget, der hed Dansk Jul i 400 år. Mm. Hvor vi så tog de steder i stuerne, hvor man kunne lave jul, og så stillet op, som om man var lige klar. Altså princippet i den gamle by er jo, at man går ind i rummene, og så skal man få fornemmelsen af, at dem, der bor her, de lige rejser sig og går ud i derne, de kommer lige om lidt igen. Ja. Ikke? Altså, og på den måde skulle det være lige midt i juleforberedelserne. De er lige alle sammen i kirke eller sådan et eller andet. Altså, så derfor så er de her ikke lige nu, men de kommer lige om lidt. Og der lavede vi så, først fik vi lavet, jeg tror, vi fik lavet 10 steder det første år. Og det blev et kæmpe fra første færd, der blev det bare en kæmpe succes. Den første weekend, vi selv lavede, vi kunne jo ikke sætte plakater op i lygtepælene, så vi havde jo ikke den samme formidling. Vi havde bare skrevet pressemeddelelser og været heldige at få det godt omtalt. Og så væltede folk ind. Vi havde kun én i billetsalget. Den stakkels pige, hun sad der fra klokken 10 til klokken 5 om eftermiddagen. Hun var ikke engang af stolen for at tisse.
og hun fik ingen mad, hverken godt eller tørt. Og hun solgte 10.500 billetter på én dag, ikke? Altså én person. Det var helt vildt, så mange mennesker der var. For der var vi så også begyndt at tage entré for at komme ind hele året. Og allerede fra starten, så var det en kæmpe økonomisk og publikumssucces. Og det gjorde så, at så blev det ret hurtigt sådan, at mit års jul, det var sådan, at når vi nåede frem til den 1. august, så havde jeg en plan for, hvad der skulle være årets tema til juleudstillingen. Og så brugte jeg faktisk perioden fra august til 1. november på at planlægge og implementere den her årets juleudstilling og få det hele sat på plads. Og så blev det afviklet fra begyndelsen af november til, til nytårsaften, eller til hele tre konger, for der var jo noget til. Og så kunne vi pille det ned igen. Men så jeg brugte faktisk det meste af halvdelen af min tid på at køre juleudstillingen. Det fyldte virkelig, virkelig meget. Og når man gør det år efter år, så er der jo ingen tvivl om, at der falder lidt af. Altså man lærer lidt hvert år. Ikke? Og på sådan 10 år som juleinspektør, der fik jeg sådan opbygget den der framework af, hvad er det der jul egentlig for noget. Så selvom jeg vil kalde mig kulturhistorisk cykelsmed, så vil jeg godt kalde mig ekspert i danske juletraditioner. Og det skal vi også tilbage til senere, fordi nu skal vi et helt andet sted hen. Ja. For nu har du set og fortalt så levende om den gamle by, og man sidder jo og kommer helt i julestemning af at høre Benno fortælle det her. Men vi må vente lidt endnu. Fordi så kommer der en anden epoke i dit liv, som vi har hørt utrolig meget om. Og man kan ikke høre nok om det, fordi det er lige så fantastisk. Nemlig fregatten ude i Ebeltoft, hvor du bliver direktør. Og hvor du også er med til at udvikle fregatten fra. Som jeg husker den som barn, så lå der bare sådan en pram dernede. Og der var hverken rigtning eller sejl eller noget som helst. Nu ligger den jo dernede. Nøjagtigt, det ser ud som om den er klar til at stævne ud. Ikke? Og det var du med til at udvikle fra, at den bare sådan lå og så det kedelige ud til, at det nu virkelig ligner det her krigsskib, som er på vej ud for at forsvare Danmark. Ja, nu gør du mig lidt for meget hovedperson, fordi mine forgængere og folkene, de havde altså fået masterne op, og de havde fået gravet hullet den store, fordi det var i virkeligheden det, der var det geniale ved det. Det var, at i 50 år, der havde folk gerne ville bevare fregatten, men ingen ville betale. Så den lå derovre i København og forfaldt mere og mere, og så i 1960, der kommer den så til Ebeltoft for at gøre historien rigtig, rigtig kort. Fordi Ebeltoft, det var det sted, hvor de var så naive, at de troede, de ville få penge med, når de fik fregatten, og det opdagede de først bagefter, og det gjorde de ikke. Og så lå den jo bare der og lå, og der var en komité, der samlede penge ind til at få den bevaret i Ebeltoft, og så var der en forening i København, der samlede penge ind til, når engang de havde fået den tilbage til København, så skulle de til at sætte den i stand. Og de to foreninger, de havde sådan set temmelig mange midler, hvis de ellers kunne finde ud af at slå dem sammen, men det kunne de i hvert fald ikke. Og det er jo det, der tit sker, når der er to partier, så kan man om ikke andet blive enige om at komme op og slås. Så de gjorde alt, hvad de kunne for, at den anden gruppe ikke skulle komme for godt i gang, og de holdt så hinanden i skak faktisk igennem 60'erne helt op i begyndelsen af 70'erne. Mm. Og så sker det geniale, da Jørgen Petersen kommer til, at han får lagt den plan om, at fregatten Jylland skal lægge sin tørdok. For i det øjeblik, og de bruger alle de penge, de har samlet sammen i Jylland, til at få gravet tørdokken, få fregatten placeret der, få lukket den igen og få pumpet vandet ud, så kan den ikke komme væk. Mm. Og så kunne komiteen i København godt se, at så var spillet tabt. Så derfor så nedlagde de sig selv og sluttede sig sammen med dem i Jylland, og så kunne man komme i gang. Og da det slagsmål var overstået, så var det jo så, at AP Møller kom og sagde, jamen hvis I ellers nu ved, at hvad det er, I vil og har en plan, så vil vi godt betale. Mm. Og det er første og eneste gang, at AP Møller har gjort det på den måde. Altså det var jo så også Prins Henrik, som fik lov til at være den glade vært på Amalienborg til et pressemøde, hvor pressen kom ind og ikke vidste, hvad de skulle. Og så stod Prins Henrik og Jørgen Petersen og gamle herr Møller, så stod de, og herr Møller havde en kæmpe check, som ikke var skrevet færdig, for der var ikke noget tal på. Og så sagde han, ja, nu har, det er jo kostbart, og nu har AP Møller og hustru Jacine McKinney Møllers fond til almene formål besluttet sig for at bekoste denne restaurering. Og det er jo svært at sige, hvad sådan noget koster, så derfor har vi ikke skrevet noget tal på checken. Det finder vi ud af, når vi er færdige. Og så fik han en blanko-check simpelthen. Og det er aldrig sket. Det har de sgu alligevel aldrig turet sidenhen, AP Møllers folk. Men det viste sig, at det kom til at koste omkring 60 millioner kroner at få den restaureret. Hvilket jo for 25 år siden var en form, eller 30 år siden var en formidabel sum. Mm. Så man skal nok gange med 2,5 for at finde beløbet nu, så det er jo et 60-cifret millionbeløb.
Og der var jeg jo så heldig, at der skulle jeg ikke starte fra scratch. Der var det hele gjort. Jørgen Petersen hævder med rette, at han reddede fregatten. Og jeg vil så påstå, at jeg har så givet et stort bidrag til at få gjort den til en moderne formidlingsmæssig oplevelse, og få gjort mange af de ting færdige, som de ikke magtede i det kæmpe tag, de tog i første omgang. Men det var et fantastisk sted at komme hen. Og der er igen sådan en underlig ting, hvorfor jeg ville derhen. For jeg må godt nok sige, at der var mange, der sådan spurgte, du har verdens bedste job i verdens bedste museum. Hvad ved du dog i sådan en gammel sort skibskrog? Det lugter ikke engang rart, når man kommer ombord. Hvad fint ved du dog der i forhold til at være på fregatten? Og den vigtigste årsag, den er dybt irrationel. Men det handler om, at den tidligste erindring, jeg har med fjernsyn, det er, at jeg sad på knæene i min forældres røde sofa hjemme i lejligheden over min bedsteforældres hus, vi boede på første sal. Der sad jeg på knæene og så på fjernsynet, vores lille arena-fjernsyn, fordi det blev bygget i Horsens, så når man boede i Østbjerg, så havde man arena-fjernsyn. Ja. Vores lille sort-hvide 17-tommers arena-fjernsyn, der kunne jeg høre Gunnar Nu Hansen fortælle, hvis jeg så på sådan et underligt sort-hvide tingest. For sidste gang glider den stolte orlovsmand forbi Christian den 4.'s mastegrav. Så nu har jeg jo læst historie på universitetet, så jeg ved godt, det er ikke Christian den 4., der bygget mastegraven. Men hvis jeg lukker øjnene, så kan jeg høre, at det er sagen nu, altså den dag der i 1900, og det var jo så i september 1960. For nu skal den på sin sidste færd til Ebeltoft. Og jeg var jo så 4 år gammel, godt og vel. Og jeg vidste godt, at så fjernet sted som København, der opnåede jeg nok aldrig at komme hen. Men Ebeltoft, det vidste jeg, det var noget tættere på, så nu var der en chance for, at jeg også kunne få den at se. Så hvad hedder det? Så det var jo helt fantastisk at få lov til at komme derhen. Fordi nu er jeg som sagt enebarn der, så, og fra Østbjerg, og fra 50'erne, hvor der ikke var noget, der hed børnehave. Så, men samtidig med også boomer i den forstand, at mine forældre, de arbejdede jo begge to. Min mor kom jo selvfølgelig ud og arbejde der i 60'erne. Der var masser af brug for sådan en kvinde i en by som Østbjerg. Så jeg gik jo og gik mine bedsteforældre på nerverne, som boede lige over på den anden side af hækken. Så når det blev sommer nok, så blev jeg så skibet afsted til min mormor og morfar, som boede på Alrød ude i Horsensfjorden. Mm. Og der gjorde jeg mit livs første arkeologiske fund en sommerdag. Fordi henne ved Peter Liborgsens, han er sådan en klapsejler, altså en vindmølle, som pumpede grundvand op til køerne på marken. Mm. Og lige der rundt omkring Alrød, det er sådan en ø med meget stiv lerjord. Så de havde rigtig fået trådt marken op rundt omkring de der kviger, som gik rundt der og strak vand. Og lige der fandt jeg sådan en lille brun metalskive med bogstaver på og hul i midten. Jeg kunne ikke rigtig læse, så jeg tog den jo med hjem til min mormor, og hun vaskede den af i køkkenvasken, og sagde hun, det er jo en togøre fra 1911, hvor har du da fundet den? Jamen den har jeg fundet hen ved Peter Løbjørsens vandtro. Nå, sagde hun, jamen så er det jo fra Jo Simonsens sårelsesdag. Sårelsesdag? Ja, sådan, jeg så også fuldstændig forud, sårelsesdag. Ja, det sagde jeg jo, jeg kiggede det bare. Ja, Justa og Nina, hun misforstod det jo. Justa og Nina, kendte du ikke dem? Nå, nej, de er selvfølgelig døde før. De boede hen i Gudernes hus, og det vidste jeg godt, hvor var. Det var sådan et landarbejderhus, bindingsværk, 9 fag langt. Det midterste fag, det er sådan en grønmalet dobbeltdør, og så var der 4 vinduer på hver side af døren, sådan småsprosset, også grønmalet, sådan en gule tavl og grønne bindingsværk. Og så var det jo stråtag og høj rejsning, og så en alen fra vejsiden. Så har du en idé om, hvordan Just Simonsens hus så ud. Der boede Just og Anine, fortalte min mormor. Og det var sådan, de havde ingen børn, så det var stille liv. De kunne ikke sådan invitere til gilder, sådan, som de andre kunne. Det var kun én gang om året, den 9. maj, der inviterede de hele øen til Just Simonsens sårelsesdag. For han havde nemlig været med ombord på fregatten Jylland og blev såret i armen ved slaget ved Helgoland. Ja. Så det fejrede de hver eneste år ved, at høj og lav kom. Og når de så derhen efter formiddagen, hvor de havde drukket kaffepunds hele formiddagen, så burde de jo sove til middag, men det gjorde de ikke. I stedet for så slog de alle de der småsprossede vinduer op, så de var kanonportene på fregatten Jylland. Og så stod de og smed enører og toører efter mælkekuskens vogn og heste, for dem havde han nemlig altid bundet over på poplerne over på den anden side af vejen. Så det var en af forbierne for den der kanonade, den havde jeg jo så fundet på marken der. Ja. 75 år senere. Og det er klart, at når man har sådan en
det er klart, at når man har sådan en historie i sin egen erindring, så når man får tilbudt job sådan et sted, så kan man ikke sige nej. Men vi kunne tale i timevis om Fregatten Jylland, og selv i dag, hvor du ikke er ansat, man kan se i dine kønne øjne og dine smilende øjne, at du stadigvæk brænder for det. Ja, ja. Altså, det er jo helt fantastisk, og du har haft en fantastisk tid på Fregatten, og vi kunne sidde og tale om slaget ved Helgoland, og vi kunne tale om krigen i 1864. Det er også noget, som jeg selv går meget op i. Ja. Men vi skal videre til noget andet, som også står dit hjerte nær, og du har allerede nævnt det periferisk. Nemlig julen og julepynt. Og jeg har læst mig frem til, at du rent faktisk er Danmarks førende ekspert på julepynt. Passer det, at jeg sidder her med Danmarks førende ekspert i julehjerter og adventskrans, og hvad det ellers hører til? Altså, vi kan godt afsløre for seerne, at vi sidder her i begyndelsen af november. Ja. Og i dag har jeg lavet 2 juleinterviewer her i formiddag, så det er nok noget om det. Ja. Og den begynder tidligt i vores branche, skulle jeg hilse at sige. Så ja, det tror jeg. For det første, så talte det til mig, altså der er nogle ting, som man kan høre om og beskæftige sig med igen og igen, og det vil bare ikke hænge fast. Og så er der andre emner, der kan man høre en ny lille detalje, så er det ligesom det sådan her mod her, med hængende inde i hovedet på en, så man kan blive ved med at huske det, selvom man egentlig ikke gør sig umage. Det bliver bare ved med at være der. Det er jo det, som altså folk, der samler og nørder og sådan noget, det er jo det, som driver dem. Og sådan havde jeg det altså med den der jul. Måske fordi, at den rigtig gode gamle jul, i de rigtig gode gamle dage. Ved du, hvornår det var? Er det noget med lysfester, den hedenske lysfester? Nej. Vi skal endnu længere tilbage. Se, jeg ved ingenting. Jeg tror, jeg ved noget, men her sidder eksperten. Ja, det var i min barndom. Ja. Og sådan har vi det alle sammen. Ikke? Altså, den rigtig gode gamle jul, den mest vellykkede jul, det er lige præcis i de 2 år, hvor man er gammel nok til at følge med i det hele, og ikke gammel nok til at gennemskue noget af det. Mm. Og det er den jul, vi alle sammen som voksne prøver at give vores egne børn igen, for den oplevelse er så fantastisk, ja. Så den vil man jo gerne give videre. Og lige præcis den erkendelse er egentlig det, der har drevet det frem. Altså, at jeg kan godt huske de der 2-3 jule, hvor selvfølgelig, så vidt jeg i hvert fald husker, så var der sne hver eneste år. Ja, det var der. Ja, det var der. Ja. Der var altid hvid jul. I gamle dage. Det var før klimaforandringen. Ja, også det. Det er deres skyld. Og før, at der var nogen, der kunne blive krænket af at høre ordet hvid jul. Ja, åh ja, selvfølgelig ja. Ja. Ja, altså, skal vi lige have med? Ja, man skal ikke være sortseer over. Nej. Ja. Tilbage til julen. Ja, tilbage til julen. Ja, nej, men det har så gjort, at det hænger altså simpelthen fast. Og så har jeg selvfølgelig været heldig at få lov til at være med i en masse formidling om det, jeg har fået lov til at lave. Og så er jeg også... Der er jo en masse juleudstillinger, og jeg er nok den eneste nulevende arkeolog, der har udgravet et ægte nisseskelet. Ja? Ja, nu kigger jeg rundt i huset for at se, hvor det hænger. Om det, det er udstillet i den gamle by. Ja. Det bliver holdt, det bliver det, i den allermest sikrede boks i den gamle by, som et magasiner, der ligger nisseskelettet jo, når det ikke er udstillet. Mm. Og det er jo fordi, at sådan en nisse, det er jo kraftige sager, man skulle nødig have, han rendt rundt og lavet ballade i den gamle by. Så han er lukket forsvarligt inden, når det ikke er jul. Men i forbindelse med, at der blev bygget om i kølvandet på Møntmestergården, der flyttede vi et hus, og der fandt vi ned under sylstenene, der fandt vi sådan en lille kiste på den her størrelse. Og da vi åbnede den, så lå der det nydeligste lille nisseskelet. Støvlerne og huen var stadigvæk bevaret, så der var ingen tvivl. Og det er faktisk den eneste gang, jeg har haft et dobbeltopslag i Billedbladet. Det var da vi holdt pressemøde, hvor vi lavede det faktisk som presseevent, at vi inviterede til pressemøde. Og det fortæller også noget om julen. Ja. At det, at juleinspektøren laver en forblommet invitation til et pressemøde, hvor vi vil afsløre en sensation omkring et fuldstændig autentisk fund af et nisseskelet. Måske. Mm. Det gjorde, at der var 20-30 medier til stede, altså, og både TV2 og Danmarks Radio sendt, havde indslag i nyhederne om, at i Aarhus havde fundet et nisseskelet, fordi det jo så var hen under jul og ikke? Men det fortæller noget om, hvor fantastisk det er, altså, hvor langt man kan drive det. Og det blev jo så til, at jeg skrev en lille bog om julenissens kulturhistorie. Mm. Og den har jeg i hvert fald fået meget kredit for, og det allermest fantastiske, det var, at 5 år senere, der udgav Naturhistorisk Museum julenissens naturhistorie. Og så ved man, når der er nogen, der ligger sig i kølvandet på en, så har man gjort det godt.